Nå, men nu er vi jo taget i skoven sammen med Pelle og 6 af vores hunde. Og det er lidt anderledes i dag, kan vi godt se. Han har ligesom knækket, været ved at knække koden. Han har ikke knækket helt, han har jo stadig rejst til børster en lille smule på ryggen. Men han er ved at knække koden. Og når jeg siger det, så er det fordi, prøv at se det her. Han snuser og snuser og snuser. Og har halen op, når han gør det, og viser den anden hund, at det er fint det her, det er hyggeligt. Det her det er så også en pige, han gør det væk, og hun er 1 år og 4 måneder, hende der. Så du er sådan set nede ved en børnelokker. Der kom så en voksen hund på 7 år der. Det er også en dreng, eller han er en dreng. Og prøv at se, hvordan Pelle går hen til ham og egentlig bare snuser og siger, nå, hej med dig. Jeg kan se alle 6 hunde herfra. Det kan godt være, I ikke kan se dem, men det kan jeg. Og det der er, det er, at han får jo den her frihed til at gå hen og snuse til dem, og han får lov at finde ud af, at det er jo meget hyggeligt. Og så han hygger sig med halen oppe som gravhunden, når de rigtig hygger sig. Ikke? Der er hunden på begge sider af bækken. Når han går hen til Magnifique, det er ham, der er derovre bag. Jeg ved ikke, om I kan se ham i solstrålen derovre. Men han er på den anden side af bækken. Ikke? Ham har han jo været voldsomt udfald mod. Altså i starten, du skal dø, og jeg skal nok hjælpe dig med det. Det der med, at du skal dø, ikke? Og nu går han hen, og så snuser han ham bagi, og siger, nå, det er det, og fordi han har fundet ud af, at man fik gom ikke noget. Jeg siger, nå, okay, så udnytter jeg det. Hvad så, dreng? Er det hyggeligt? Er det hyggeligt, skat? Ja, er det alligevel hyggeligt? Ja, den snor også i vejen, men du er nødt til at have den på, skat. Sådan, det er en del af konceptet. Det er altså ked af. Så det her rende op og ned i bækken, det her hygge, det her frihed, at han får sammen med hundene, det er jo det leg, som er super vigtigt. Det er jo den leg, der er vigtig. Og det betyder jo alt andet lige, at han skal vide, at hvis ting går galt, nervøs, han gør nu, træk på plads først. Det vil sige, hvor kan jeg som hund få min. Det gav også min mor og far. Og så har vi jo så bare, det kunne han også før, men så stod han bare lavet udfald hos mor og far. Men det vi har fået ham til nu, det er, at jeg skal nok passe på dig, lille skat. Du skal ikke passe på mig. Det vil sige, du kan komme hen til mig, og du skal ikke tage mig som ressource. Altså, sådan der, som man gør nu. Fint, skat. Det var godt, dreng. Hvad så, Pelle? Er det alligevel hyggeligt? Ja, det er alligevel skide hyggeligt, ikke? Ja, det er hyggeligt i skoven. Ja, det er hyggeligt i skoven, ikke? Ja, det er så hyggeligt i skoven, skat. Det er du dejlig varm på min kolde næse. Tak for det. Han kommer hen, og så står han ikke og gør af andre. Han har det også med mennesker, du ved. Ressourcer på at svare på mor eller far, ikke? Og det går ikke. Vi skal nok passe på dig, skat. Så får du alt det her hygge, fis. Og så kan det godt være, at der nogle gange møder en hund, hvor du siger, ah, det synes jeg ikke er sjovt. Nu går jeg lige hen til min mor eller far og passer på. Og lader op, bliver passet på. Jamen, det er en god idé. Det er godt, skat. Du kan se, at han løb bagom der nu her, Magnifique. Han reagerer ikke andet på det, end han kiggede bare. Helt slap af, ikke? Så du har fået det med ham, at det er okay, ikke? Det har du, skat. Og så, jeg ved ikke, hvor Ivy er blevet af. Så, jo, hun er der. Men vi kan prøve at gå op i solstrålerne herop, så min næse, den kan få lidt varme. Skal vi ikke gøre det? Så kan vi få hundene med. Drenge og piger, kom. Kom, så går vi. Det var godt. Der er du, dreng. Og så, Manse. Ja, det var godt, skat. Godt, dreng. Åh, det er dejligt oppe i solen. Og så, Isi, der kom du. Nå, ja. Så er jeg alle sammen. Ah, så er det her alle sammen. Har du set Ibi og lige baby der? Ja, sådan der. Så det her, det er jo... Det er jo bare råhygge, ikke? Det er bare at være sammen. Og det er den nye Pelle. Børster stadigvæk, fordi så erfaren er han jo ikke med det. Men det er også, fordi han er 7 år. Han har haft mange års erfaring med det modsatte. Og
Vi har jo altså snart kun haft ham i 4 uger. Så det kan du ikke bare lige sige, at det skal vi kunne, eller han kunne håndtere på 4 uger, hvad han egentlig har haft gjort i 7 år, ikke? Men han er rigtig godt på vej, og det er det der, det fede. Prøv at se, han vil jo gerne. Prøv at se, han vil gerne ud og være en del af fællesskabet. Han vil gerne være, hun er jo sociale jo. Og han vil gerne være en del af fællesskabet derude. Det er dejligt. Så går de her og snuser. Det er verdensklasse. Og se, selvom man også er 7 år derovre, så skal man lige have sig en løbetur, ikke? Sådan en der. Så nogle gange, når I spørger os andre, Henrik og Bettina, må jeres hund aldrig lege? Så kan du sige, det er nok det der, I ser som, må den lege? Jo, de må da gerne lave det der. 2 drenge, der løber efter hinanden, det må den da gerne. Så. De er fine, hvad skal der? Hun er sort ligesom dig. Det kunne blive hyggeligt, ikke? Hvis I kunne lave den dyre. Ej, hvor ville det blive godt, ikke? Og Hippy, hun har det fuldstændig ligesom fisk nede i vandet, der kommer hen til andre fisk, der støvsuger dem for parasitter og alt muligt. Så står han der ligesom, ja. Ja, hun er lækker, ikke, skat? Altså, Hippy, der er... Hippy, der er noget værd. Hun er også voksen, ikke? Hun er også 6 år, skat. Ikke? Hun er på alder med dig. Det passer også bedre. Kan I se, så kommer man til mandet bare lige hen over der. Og det er jo hyggeligt. Det kender jo den her skov ud og ind, jo. Går vi bare en tur herover på stien. Jeg laver sådan en sti her, som man kan gå på. Ikke at hundene synes, det er federe. Det synes de ikke. Det er lige så fedt at være ude i alt det her for dem. Men nu går jeg altså en tur rundt med dem. Så